Goddag børn. Det er Thors fortælletime om historien om Struensee. Der var engang en mand ved navn Struensee, som var livlæge for den psykisk syge Christian den 7. Struensee udnyttede kongens tilstand og deres nære venskab, scorede dronning og fik praktisk talt magten over Danmark. I anledning af, at det er 248 år siden, at Struensee kom til den reelle magt i Danmark, har vi her på det her lavet en lille rim om ham. Og det kommer så her. Struensee indførte fri censur, afskaffede tortur, bedre rettigheder for de fattige, og det var kun det vigtige. Kongens stjerne var ret tom, så Struensee brød udenom. Fik en datter med en dronning. Det hele gik som smurt i honning. Men så en dag blev Struensee hentet. Det var slet ikke ventet. Struensees hoved blev skåret af, og verden var det samme næste dag. Og det var også slut her på børnefortælletimen om Struensee. Okay, drenge, jeg skal spørge jer om noget, okay? Hvem var Struensee? Var det var, jeg skulle vide? Ja. En doktor. For hvad? Og for hvem? Kongen den 7. Okay, Alexander, ved du noget om det? Om hvad, siger du? Struensee. Du udtaler Struensee, vil jeg læse. Ja. Undskyld, det skal jeg nok Struensee. Ja, Jeg tak. beklager meget. Det er den, vi har haft om. Ja, ganske vist. Jeg har hørt ordet før. Randi har sagt det. God nok. Ja. Det er en Tilbage til Det er studiet. en ske. Tak, drenge. Hvem var Struensee? Sluk kameraet. Hvem var Struensee? Hvad? Hvem var Struensee? Struensee? Ja. Det ved jeg sgu da ikke. Okay. Tak alligevel. Ja. Hvem var Struensee? Han var den praktisk talt privatlæge for Christian den 7. i renæssancen. Han mødte ham under en omrejse i Europa, og han var simpelthen så god, synes Christian, at han skulle simpelthen bo lige ved slottet. Så han blev optaget som kongelig privatlæge, og så fik han ellers en kone og så videre. Tak. Tilbage til studiet. Hvem var Struensee? Det var Christian den 4. hoflæge, som man hyrede i Belgien eller sådan noget, som blev et eller andet hofting, og så kunne han indføre alle de love, han ville, hvis bare lige han fik den underskrevet hos kongen. Og ja, jeg har også om det i historie. Okay, men det var så den Christian den 7. var nok med. Tak alligevel. Ikke min. Hvem skal du score til det, Christian? Alle andre Josefine.